Jeg sidder her med Bailey. Han er jo 10 måneder gammel, og han har jo et af de her issues med, at han hopper og springer og danser, når det er, at han er indenfor. Det vil sige, hvis vi sidder på en stol, det er derfor, jeg har taget den her stol og gjort den lav, så jeg kan sidde ned her, som den der er ved siden af ham. Sådan så det er, at jeg kan sidde ved siden af ham egentlig bare og belønne ham for at ligge der og være. Der er jo tre andre hunde, der er Honey, Smitter og Sepp herinde, som egentlig bare ligger her, og det ved han godt. Og de ligger med meget, meget kort afstand. Og så ligger der også en herude, og han ved det godt. Det jeg gerne vil, det er, at jeg er nødt til at arbejde med snor på. Fordi sådan så det er, at han egentlig, hvis han nu rejser sig, så træder jeg bare på snoren. Og så er det. Så han får altså ikke succes med at gå hen til de andre. Han får ikke succes med at springe op af mig. Han får kun succes med at egentlig være hernede og ligge der og slappe af. Og nu skal jeg prøve at se, nu sætter jeg mig lige op, og det vil sige, nu fortæller jeg jo ham, for han ikke er i tvivl, så fortæller jeg ham, hvad han skal, når jeg begynder at gå i bevægelse. Fordi alene det, jeg går hernede fra og går herop, så tænker han, nå, hvad skal der ske, skal jeg med? Nej, det skal du ikke. Så derfor laver jeg lige den her med hånden, bliv, som vi selvfølgelig også har trænet, at han skal blive. Så han overhovedet ikke er i tvivl om, hvad det er, han skal. Og der kan jeg se, at jeg lader hånden blive der. Så er jeg her, lige så stille og roligt, og så har jeg fået sat mig op på stolen nu, og så belønner jeg ham, ikke nu med gulvet og alt det her, men bare lige med nogle kæl, at fortælle ham, prøv at høre, det der du gør der, det synes jeg er rigtig dejligt, det gider jeg godt at have. Og det er sådan, at der er vi egentlig træner det her, lige så stille og roligt. Prøv at se, så rejste han sig, så viser jeg ham lige, at der han skal lægge sig igen. Sådan der. Egentlig bare lige ved at pege ned på tæppet, og så er det det. Og den her måde, den træner vi altså på, og det gør vi med snor på. Det er sindssygt vigtigt, at vi gør det med snor på. Sådan så det er, at han ikke får succesen med, at han lige pludselig får et spasmeflip, og så bare kan løbe. Fordi så skal jeg til at løbe efter ham, og så bliver det sådan en leg, og det har der været rigeligt af. Det skal vi jo ikke have. Vi skal jo egentlig bare tage det, som det er. Ikke? Så god træning til jer andre derude. Det han kigger på nu, det er noget I ikke kan se, det er, hvis I lige vender kameraet, det var, at hun kom gående forbi der. Og det er jo en stimuli nok i sig selv, det var, at hun gik forbi der. Jeg belønner ham stadigvæk lige ved at bare give ham en kæl og sige, det er fint. Og han vil gerne dufte efter hende, det må han gerne, han skal bare blive liggende. Så sådan her træner vi altså det med snor på. Så det kan I andre altså også gøre. Så god arbejdslyst, så vil jeg arbejde videre med ham.